Hej og velkommen til eSport News. I dag har vi fået glæden af at kunne få lov til at interviewe Envy the Conqueror, og vi har sat Sassis på sagen til at snakke med ham. Envy er nu for 4. gang rang 1 gladiator i spillet World of Warcraft. Han bruger rigtig meget tid foran sin computer og i sin Windows-skærm. Fucking noob! Envy, det kører jo super godt for dig for øjeblikket. Hvordan er du nået dertil, hvor du er lige nu? Jamen, det er dedikation. En masse katteuger og kattevalt. Jeg er ikke dopet. Jeg kan generelt rigtig godt lide sådan en god tur ved vandet. Også selvom jeg ikke kommer ud. Ja. Nej, jamen det lyder jo også rart. Men hvordan føles det sådan egentlig at være den eneste kat, der spiller World of Warcraft? Altså, der er jo lots of pussy derude i World of Warcraft-verdenen. Så jeg er jo i princippet ikke rigtig helt den eneste. Men hvis du mener sådan rent kattemæssigt, så er jeg faktisk allermest glad for at spille Demon Hunter lige pt. Det er lige det for dig. Ja. Ja. Og det er fordi, det kan dobbeltjump, og det synes jeg faktisk er ret fedt. Så laver de sådan et. Og så, ja, lige præcis. Det lyder super fedt. Oplever du sådan nogensinde nogle komplikationer, når du spiller med andre spillere? Ja, altså, vi kan jo ikke alle sammen være lige gode som mig, jo. Og det gør jo selvfølgelig, at det er pisse svært, sådan, når man spiller i grupper sammen med resten af verden, fordi de er bare noobs alle sammen. Og så altså, de brokker sig over, at jeg bare ikke altså, er sådan en teamplayer. De siger alle sammen, at du soloer alt for meget. Men det er jo ikke min skyld, at jeg er fucking god til det her spil. Ej, det kan jeg godt se. Men det skal du kun være glad for. Nu tænker jeg jo også, at der må være rigtig meget af din tid, der går med det her spil. Men hvad laver du ellers sådan? Altså, sådan generelt, der hænger jeg egentlig bare ud herhjemme. Træner en masse. Spiller lidt Overwatch en gang imellem ud over World of Warcraft. Fordi man skal jo spille noget varieret, når jeg får det. Jamen det er klart, det har jeg også hørt. Og så ellers, jamen, så bare sidder og hygger derhjemme foran TV. Jeg har også en PlayStation 4, jeg spiller på. Okay. Men sådan generelt set, altså, jeg skider pisse og sjov, det er sikkert det, jeg laver ellers. Det er ligesom alle os andre. Ja. Så du er rent faktisk bare en almindelig dødelig... Nej, jeg gider altså ikke mere. Nej, kan jeg bare få lov til at gå? Jeg synes simpelthen, det er uprofessionelt, det her. Nej, jeg har lige et sidste spørgsmål, hvis jeg må have lov. Hvad? Jeg vil bare gerne høre sådan, er du sådan generelt, jeg mener, aggressiv, når du spiller? Jeg er sgu da ikke aggressiv, når jeg spiller, for helvede! Hvor fuck får du det fra? Prøv lige at kigge på det spil der! Fucking noobs alle sammen!